Hej Sandra, du er her i Barcelona, hvor du har været til noget behandling de sidste 12 dage. Vil du godt først lige fortælle lidt om din sygdom? Ja, jeg lider af systemisk sklerodermi, som er en sygdom, som rammer alt bindevæv. Og det rammer alt bindevæv i kroppen, fordi man danner for meget kollagen. Kollagen er i hele organismen, undtagen faktisk i hjernen. Det betyder, at det er en sygdom, der er omfattet i både hud og knogler og led, organer. Altså alle de indre organer, lige meget om det er hjerte, nyre, hvad ved jeg. De alle sammen bliver påvirket, fordi der dannes det her ekstra kollagen, så bliver alle organer stive. Og det vil sige, at spiserøret bliver stift, det vil sige, ingen peristaltiske bevægelser for eksempel, så jeg får maden ned og så videre, så videre hele vejen igennem fordøjelsen. Men ligesådan bliver hjertet stift og nyrerne stive, det betyder jo, at ja, det er meget farligt, kan man sige, at man kan ende med at dø af det. Alle blodkarrene bliver stive, og det har en påvirkning på de fleste sklerodermipatienter, fordi de for Raynaud-syndrom, som er kolde og sorte-hvide fingre, som er fuldstændig ikke fleksible. Og det betyder, at man har mange sår på fingrene, store fingersår, som ikke vil hele, fordi der er ikke nogen blodtilførsel. Så for os er det særlig svært, når vi får sår alle steder, hvor vi har sklerodermihud, og det er forskelligt fra patient til patient. At vi ikke får nogen sår, fordi de kan være år op, om at hele op, og så bliver de jo inficeret, og så bliver det noget frygteligt noget alt sammen. Så det er en meget, meget omfattende sygdom, og derudover har jeg en rigtig dårlig ryg. Jeg har 3 diskuskollapser i min ryg, og jeg har nogle stenosedannelser i rygmarven, som gør, at jeg har mange smerter hver dag. Nu er der jo nogle ting ved din sygdom, hvor det er sådan, hvad skal vi sige, ydre synlige tegn, ja. For eksempel huden på benene, ja, bliver ligesom tyk og hård og meget mørk, nærmest brun, ja. Ja, og også på fingrene, hvor man kan se, at det ser helt skallet ud, fingrene bliver hævet, specielt under neglene og ved ledene, har jeg set det, og det ligesom er synligt tegn, fordi det går i stykker, og det er ligefrem bløder en gang imellem på fingrene. Er det korrekt? Ja, det er helt korrekt. Og det, fordi det er hænderne, og man bruger fingrene rigtig meget, så sker der jo det, at sådan nogle sår, de bliver der i årevis igen. Det er meget svært at sår heler op. Ja, og det er også meget smertefuldt, fordi fingerspidserne er ekstremt smertefulde. Mm. Når man får hul på fingerspidserne, det tror jeg alle har prøvet på et tidspunkt, så gør det rigtig, rigtig ondt. Ja. Der danner sig også nogle kalkaflejringer, har du fortalt mig om? Ja. Ind under huden, det er ligesom, at fingre og tær aflejrer, så bliver mindre simpelthen. Og den kalk, som kommer fra fingre og tær, og sikkert andre steder i kroppen, fordi det lyder mærkeligt, det kun skulle være fingre og tær, men man kan synligt se det på fingre og tær, i og med, at tæerne bliver mindre, og fingrene bliver mindre. Du kan også mærke det som noget knudelignende noget, eller hårdt? Under vejret, det går rundt i kroppen og sætter sig på forskellige steder i kroppen, og i mit tilfælde sætter det sig meget i fingrene og underarmene, albuer og i benene. Jeg ikke sådan, ved ikke, om der er sådan rundt omkring i kroppen, men det er der givetvis, fordi når man tager et røntgenbillede af mig, så kan man se, at jeg er fuld af kalk alle videre vejen. Mm-hmm. Hvor længe har du lidt af den her sygdom? Jeg har lidt af det i lige knap 10 år. Ja. Du fik først nogle diagnoser, som ligesom var konfuse, og som ikke rigtig var det. Ja, ledegigt, fordi det giver så mange ledsmerter, som det gør. Og på et tidspunkt kunne jeg ikke gå. Jeg kunne ikke bruge mine hænder. Jeg kunne ikke køre bil. Jeg kunne ingenting. Jeg var virkelig handicappet. Ja, og du har også i dit tilfælde, har du døjet en del med din lungefunktion? Ja. Og det er fordi, at man kan ikke optage ilt, fordi blodkarrene bliver stive, så man kan sige, at elasticiteten forsvinder i blodkarrene som den ene ting, men derudover, så den optagelse, altså lungediffusionen, optagelsen af ilt, den bliver så dårlig. Så i mit tilfælde er jeg helt nede på 40% nu i lungediffusionen ud af normalt 100%.
Og du har igennem de her 10 år prøvet mange forskellige behandlinger. Det har jeg. Både i Danmark og ud omkring i verden, ved jeg. Ja. Jeg har været rundt om alting inden for det alternative, og selvfølgelig også inden for lægebehandling. Der findes ikke rigtig nogen lægebehandling for det her. Man kan kun symptombehandle sådan noget som reflux, som man lider rigtig, rigtig, rigtig meget af. Fordi at spiserøret altså kan ikke transportere maden ned til mavesækken, og man kan sige, at mavesækken kan ikke arbejde med maden, så det ligger der i rigtig lang tid, og så kommer det op igen. Men man kan sige, derudover så påvirker det hele fordøjelsen. Man får sår i fordøjelsen, man får sår i tarmene, man får smerter i maven, man får blod og sådan noget efter de der sår og sådan nogle ting. Jeg har også været til akupunkturbehandling, der har gået et helt år til akupunkturbehandling, og har også været i Kina som en slutning ligesom på det, og fået akupunktur af nogle dygtige professorer og været på et buddhistisk hospital, hvor man ligesom også med kosten prøvede at regulere det ind, men også med urter, altså kinesiske urter af alle mulige slags. Jeg har også prøvet stamcellebehandling i som kunne være noget af det, der måske kunne stoppe sygdommen eller udviklingen af sygdommen, eller i bedste fald helbredet. Det ville jo være fantastisk, men uden held. Ja, indtil nu, så ved jeg, at der er rigtig mange af de ting, du har prøvet, som man kan sige ikke har givet langvarige resultater. Det har måske været nogle af de ting, du har prøvet, som har kunne stoppe nogle af dine symptomer, men de er sådan set kommet igen altid, efter hvad jeg ved. Så nu er det ligesom, at jeg meget gerne vil have dig til at fortælle, nu har du været her i Barcelona til en speciel behandling i 12 dage. Og det vil jeg selvfølgelig gerne have, at du fortæller om, hvordan oplevelsen har været. Og vi kan måske starte med at sige, at den behandling, du har været til, hedder termiterapi. Og det er en sådan systemmetode, altså vil sige, selve behandlingsmetoden er bygget op over Lone Sørensens behandlingsmetoder. Ja. Vil du fortælle noget om, hvordan det har været, og hvad du har oplevet igennem de her 12 dage? Ja. Jeg har fået behandling flere timer hver dag. Jeg har fået behandling på en måde, så jeg har fået hver eneste dag, og i den allerede første dag, det første jeg registrerede, det var, at jeg fik en helt ekstrem indre varme, og det er meget usædvanligt for mig at have indre varme, i og med at jeg lider af Renault. Og Renault, det er kulde, så hver gang der bare er en lille grads forskel i temperaturen, varm som koldt for den tages skyld, så får man Renault-anfald, og man fryser meget. Man har det lidt ligesom ledegigtpatienter, patienter med gigtsymptomer i det hele taget, og sikkert også mange andre patienter. Men indre kulde, som altid er der, og det kan godt være varmt udenfor, og så kan man fryse, og man har altid kolde hænder og fødder osv. Jeg fik en helt ekstrem varme, så jeg var sådan helt, hvor kom det fra? Så jeg svedte og havde det meget anderledes, end jeg havde prøvet først. Før. Det første dag efter, der kunne jeg allerede se, at jeg har nogle meget mørkebrune ben, underben, som er sklerodermi ramt. Huden er meget, meget tyk, og den klistrer sig nærmest fast i knoglen. Det gør også, at blodcirkulationen er rigtig dårlig. Ikke nødvendigvis sådan til fødderne, men i området er den meget, meget, meget dårlig. Allerede fra starten af kunne man se på en behandling, at farven blev lysere, og vævet begynder at løsne sig fra knoglen. Og det er meget, meget, meget stift, så det er sådan helt, helt stramt rundt om benet. Men man kunne allerede mærke, at nu var der væv. Nu var det sådan lidt lille bitte smule blødt, og man kunne begynde at rykke ved det. Er det første gang, du har oplevet det nogensinde, efter du har haft den her sygdom, efter du har fået den sygdom? Det er første gang, ja. Ja, og det var bare én behandling? Det var bare én behandling. Mm. Så det gør jeg jo blød på tanden, og vi fortsatte vores terapi. Meget hurtigt fandt jeg ud af, at min dårlige ryg, lige så snart jeg fik termiterapien og på ryggen, fra jeg havde så svært ved at
at klare bare at stå og gå og så videre og så videre, så forsvandt smerterne lige med det samme. Altså det, der gik ikke en time eller noget, lige med det samme forsvandt den. Og det har jeg kunne mærke i alle behandlingerne. Hvis jeg har haft noget med smerter og sådan noget, de forsvinder lige med det samme. Har det så også holdt bagefter? Jeg har stadigvæk, nu har jeg ligget i lidt forskellige, lidt dårlige senge og sådan nogle ting, så det gør jo lidt, at man udsættes lidt for forskellige positioner, og det giver det smerter. Men det har været meget bedre, og jeg har taget mindre smertestillende, end jeg plejer at gøre. Men bare det, at man kan få det væk, er fantastisk, for det kan man ikke engang ofte med smertestillende. Der kan man ikke engang få lindret smerten, så man ligesom føler, jeg er tiptop i ryggen. Hvad har du ellers mere oplevet med din krop? Jamen derudover, så noget af det store for mig er faktisk mine fingre, som normalt er ramt af rigtig mange sår på fingerspidserne. Og de er simpelthen forsvundet. Jeg har rigtig mange kalkaflejringer under huden. Jeg har en meget, meget, meget hård hud på fingrene. Mine fingre, de er blevet helt bløde og løse i huden, som de ikke har været før overhovedet. De er hælet op? Ja, sårene er hælet op, og det er normalt noget, der tager det uendelig lang tid. Ja, og det gjorde de på 2 dage, så ja, jeg så. Ja, lige præcis. Ja, jeg har jo gået lidt ved siden af og fulgt med i. Ja, ja. Men derudover kan jeg lukke mine hænder, fordi hvis man kan forestille sig, når man har så meget stive fingre, så kan man ikke lukke sine hænder, man kan ikke knytte dem og lukke hænderne. De kan lukke, de er mobile, de kan strække ud, fordi de er normalt krogede, og de ser rigtig godt ud. Ja. Ellers, vi kunne tale lidt mere om dine ben, for det var jo ikke bare efter første behandling, der skete en forandring. Der er jo sket en del forandringer på de 12 dage, du har været her. Ja. Nu føles de sådan nærmest som rigtige ben. De føles helt afslappet. Altså normalt, når man rørte mig for eksempel på lægmusklen, så sad den bare fast. Altså det hele sad bare fast og var helt stramt. Nu har jeg væv, som man kan røre ved, og der kan flytte sig, og hvad ved jeg. Men det er jo selvfølgelig farven. Den er meget, meget forskellig. Den her meget, meget mørkebrune farve er ved at forsvinde, og jeg har hele områder, hvor det ligesom er forsvundet, men man kan se på hele benet, at det simpelthen bliver lysere og lysere og lysere, og der er områder, der bliver lysere og lysere og lysere. Så for hver dag har man kunne se, at de her forbedringer. Ja. Og det har vi jo faktisk taget billeder af, den proces, ikke? Jo. Ja. Hvad med andre ting? Hvad med din hud, for eksempel i ansigtet? Min hud har generelt blevet meget finere, og jeg, i ansigtet, det er ligesom, man har sådan en tendens til at ophobe væske. Mm-hmm. Og det har man også i ansigtet, og det har lettet meget fint, og jeg har rent på toilettet rigtig mange gange. For hver gang jeg fik behandling, så var det ligesom om, at det løsnede alt det her væske og affald og lymfe og hvad der nu end måtte være. Man kan jo i hvert fald se det rigtig meget i dit ansigt. Det er, der er meget mindre væske, og man kan se i dine øjne, at du er sundere. Det ses meget tydeligt. Ja. Jeg har ikke lidt af reflux, og jeg har helt glemt at spise mine piller i ny og næ, fordi at normalt er rigtig, rigtig meget reflux, rigtig meget syre, så man glemmer aldrig at tage sin medicin, og hvis man glemmer det, så bliver man meget hårdt straffet. Men jeg har flere dage ikke spist min medicin, fordi jeg simpelthen har, jeg har glemt det. Det er fantastisk. Ja, der har ikke, jeg har ikke mærket noget, og næste dag så har jeg tænkt, gud, jeg har glemt mine piller. Nå, tænker jeg så, jamen, der er ikke sket noget. Det har været godt, og jeg har sovet hele natten, og jeg har spist senere, end jeg normalt gør. Ja. Fordi det gør man hernede sydpå. Normalt kan jeg måske senest spise kl. 5 om aftenen, hvor jeg har spist kl. 8 eller 9 om aftenen, og stadigvæk haft det godt. Jeg har ikke kastet op, som man normalt ville gøre, når man spiser så sent. Så jeg har haft det meget, meget, meget bedre. Ja. Så vi kan faktisk lave en liste, der er betydningsfuld. Vi kan tale om din bens tilstand, som har ændret sig meget på 12 dage. Noget, du aldrig nogensinde har oplevet før med nogle af de andre behandlinger, du har fået. Ja. Vi kan tale om, at dine hænder er helet op, og du kan lukke dem. Hele den der fornemmelse af
stivhed, og også at det sådan er, var hævet, det er også gået væk. Ja. Og det er noget, du har haft konstant, som ret kronisk igennem flere år. Generelt har du mindre væskeophobninger i kroppen. Der er ikke smerter, du har ikke haft reflux. Ja. Listen kunne være utrolig lang på bare 12 dage. Ja. Jeg er meget, meget imponeret over behandlingen. Den har, altså det betyder enormt for mig, alle de ting, der er sket. Og selvom man måske tænker, jamen, vi kunne måske have masseret, jeg har fået massage hver evig eneste uge hos en fysioterapeut, dygtig fysioterapeut, det er slet ikke det. Men det flytter ingenting, det gør ingenting. Jeg har fået laser, jeg har fået, altså det får jeg hver uge, men det kan ikke gøre noget. Jeg, som sagt, akupunktur et år, det har ikke noget med, at jeg ikke har gjort noget, eller det her, det har bare flyttet helt vildt på 12 dage, som jeg ikke havde forestillet mig, at jeg kunne have opnået på 5 år måske, eller noget af den stil i forhold til, hvad jeg har oplevet tidligere. Så har det været fantastisk at opleve forskellene. Ja, og det har faktisk været så fantastisk, at du har besluttet, at du vil fortsætte en måned mere. Ja. Det er jo stort. Ja. Så det bliver i Danmark, vi sender en terapeut hjem til dig i Danmark, som så skal behandle dig hver eneste dag med den her termibehandling. Ja. Og vi kunne også godt fortælle lidt om, hvordan foregår den termibehandling. Vi har jo ikke ligesom fortalt noget om det. Nej. Altså det foregår sådan, at man har noget, nogle urter, som ligesom er presset, som man ligesom sætter ild til. Og så kører man med nogle metaldispensere, hvis man kan sige det sådan, hen over maven først. Og aktiverer et eller andet ind i maven og en masse punkter. Og holder det på forskellige punkter, hvor man kan mærke den her varme. Varmen bliver jo op til 340 grader. Men det brænder ikke på nogen måder. Og selvom man holder stille, så kan man godt mærke, at det bliver varmere. Og på et tidspunkt, så løfter man det i hånden, og så vil man ikke lige have mere varme nu. Eller det føles som om, ej, nu bliver det måske lidt for varmt. Så flytter man til et andet punkt. Så flytter man til et andet punkt. Men den her røg af de her urter, den går ind i kroppen og for mig helt vildt i min hud. Og i mit system og i mine knogler og hele min organisme bliver behandlet på den her måde. Senere hen så har hun så kørt med de her termibehandlinger på behandling nede på min sklerodermiramte områder, særligt på underbenene. Men jeg har også haft på en eller anden måde, så får man også en masse, det har jeg ikke lige fortalt, men man får en masse muskelkramper, og man får en masse muskelsmerter. Og så har hun også kørt, altså alle steder, hvor jeg har haft smerter, om det har været det ene eller andet sted, så har hun kørt ind over, og så forsvinder det. Altså det letter på en dag, og det er jo ikke noget, man på den måde mærker, eller at det går, altså, men det går simpelthen så dybt, så på en eller anden måde lyster det. Det, som jeg måske gerne vil, du fortæller, at det er en behagelig behandling. Det er en behagelig behandling. Meget afslappende. Absolut. Og det kan tage i dit tilfælde 2,5 til 3 timer, alt efter. Men det kan være lidt forskellige forhold den ene og den anden dag. Ja. Men udover at du har fået behandling på de steder, du nu har forklaret, så bruger vi jo så også et system, at vi går refleksterapi, hvor vi så har på fødderne i ansigtet, hvor vi så kører efter nogle bestemte protokoller til din sygdom. Ja. Med de samme stænger eller urter, den samme urte, varme urtebehandling. Ja. Plus at du også har fået behandling på reflekszoner på fødder og i ansigtet, rent manuelt, uden urter. Det er en kombination af de to ting. Ja. Nogle gange har jeg fået med urter, nogle gange har jeg fået uden urter. Ja. Og jeg har også fået urter i hænderne og fået arbejdet på zonerne i hænderne. Ja, men også på sårene. Også på selve sårene i dine hænder. Ja, men jeg har forstået noget nyt, og det er, at man egentlig ikke nødvendigvis går direkte på der, hvor skaden er. Nej, det er jo det, der ligger i refleksterapi. Præcis, ikke? Ja, så man arbejder på refleksområder. Præcis, og hun går meget i ledene, siger hun. Ja. Altså ledene,
behandling i ledene er vigtigt? Meget, meget, meget vigtigt i det her tilfælde. Især. Men der er ikke noget, det, der gør ondt på nogen måder. Det er rart, og det er dejligt, og det er fantastisk at få behandling. Ja. Jeg synes også, du skal fortælle lige, at de her kalkaflejringer, som du har kunnet mærke på dine hænder igennem flere år, at dem kan du faktisk slet ikke mærke mere. Nej. Og det er jo usædvanligt, at man kan få det kalk væk, fordi faktisk er det så slemt nogle gange, fordi de også har det lidt tendens til at sætte sig nogle dumme steder, de der kalkting, særligt i ledene. Så man næsten ikke kan bukke fingrene, ikke fordi at man ikke kan bukke dem, men fordi det er så smertefuldt med kalk i vævet. Og det næste er, at det danner sår hen ad tiden, så danner den kalk, der sidder inde under huden, den danner simpelthen sår udad til indefra. Ja. Og det er bare forsvundet på ganske få behandlinger, så begyndte jeg at tænke, jeg har været til lægen så mange gange og sagt, kan vi ikke gøre et eller andet? Kan vi operere mig? Kan vi få de her kalkting ud? Hvor hun siger, nej, vi tør ikke operere dig, fordi de der sår, de kan aldrig heles, osv. osv. Og de har været væk i løbet af, tre, max. Fire behandlinger måske. Så har jeg kunnet mærke, at de der kalk, de var væk. Ja. Vi kan jo heller ikke sige, at nu er Sandra blevet rask, vel? Og det er også derfor, vi har besluttet at fortsætte en måned mere og se, hvad der sker. Ja, og nu er vi så også nødt til at fortælle, hvor er det, du har været. Fordi der kunne jo være flere, der blev nysgerrige, hvor har Sandra været og fået den behandling. Og det er altså i Barcelona, og det er på Institut Lone Sørensen. Den dansker, der bor hernede og rejser hele verden rundt og behandler på den her måde. Vi tilbyder den behandling, det har vi gjort de sidste 6 år. Termibehandling i kombination med refleksterapi. Og vi er faktisk på vej til Danmark for at begynde at give vores første kurser i termi med refleksterapi i Danmark. Og det er en behandling, sådan som du har fået den, for termi kan laves på mange forskellige måder og til mange forskellige ting. Vi har også set, at det er ganske effektiv en behandling til for eksempel rynker. Det er ikke det, der interesserer os allermest, når man har en alvorlig sygdom. Men vi bruger det her på vores institut allermest til det, vi kalder alvorlige sygdomme. Det vil sige mennesker, der har kræft og immun- og autoimmunsygdomme af alle mulige og forskellige gigtsygdomme og hvad man ellers kan forestille sig af kroniske alvorlige sygdomme. Så det er altså i Barcelona på Institut Lone Sørensen, at du har befundet dig de her 12 dage. Og det er så også os, der sender en terapeut til Danmark, som skal behandle dig intensivt i en måned, i juni måned. Ja. Ja, så når nu, at vi har arbejdet en måned til i Danmark, så laver vi et lille nyt interview og hører, hvordan det så er gået. Ja. Det er og godt. Skulle der være nogen, der kunne være interesseret i at høre mere om det og spørge lidt ind til det, så skal I alle sammen være velkomne. Ja, så kan vi sige, hvor Sandra? Du har en e-mail, en webside, eller hvad er det, du har? Ja, jeg har en e-mail, der hedder info@, og så hedder den etaach.me. Og der er man velkommen til at stille spørgsmål, og jeg har også muligheden for at ringe op, hvis der skulle være noget sådan mere personligt, man måske har brug for lige at forvente. Og så kan vi tage en snak om det, og jeg kan fortælle lidt mere. Og ja, der kan være nogen, der tænker noget forskelligt, og det skal I være velkommen til at stille spørgsmål. Ja, og hvis I vil i kontakt med instituttet, så har vi også en dansk webside. Vi har en webside, der hedder www.refleksterapi-org.dk. Så jeg siger det lige igen, www.refleksterapi-org.dk. Så I er velkommen til at stille spørgsmål, hvis I gerne vil det. Tak til Sandra Nuff.